Åh, for helvede, hvor bliver de af i satans bedemænd? De år, der vil komme med angst for din fremtid. Kom nu, for satan. Ingen regn. Og for alle mine gode råd. Og for alle mine fejl. For satan, nu kommer de sgu med mutter! Det er jo fandme også på tide, da. Hvad satan laver de? I er dygtige. Jo. Sig mig engang, havde vi ikke en aftale her for langt over 3 kvarter siden, hva'? Det er altså frygtelig ked af, men altså det er svært at køre, hvis man lige en gang imellem skal have hovedet ud af vinduet, for hun er velhængt. Det er jeg ked af, men altså nu er vi her. I er kraftedeme dygtige, hva'? I er dygtige, det må jeg fandme sige. Slap dig. Ej, hold nu op. Slap af! Hvad fanden skal jeg slappe af for? Jeg er til begravelse, kære ven. Er du klar over det? Ja. Jeg er sgu ikke til fodboldkamp i søndagsklubben, du. Det her, der ligger herinde, det er min mor, du. Og hun er pissehammerende død. Og hvis ikke hun bliver kul ved inden klokken 12 i nat, så går jeg sgu personligt konkurs. Okay. Og ved du hvad? Det er fordale nemme konsekvenser, det kan jeg godt fortælle jer. Ja. Festen ikke, nej, for helvede. Hold nu her. Ingen og for alle mine gode råd og for alle mine fejl. Ingen regning.